Velkommen til Pia og Kæmpe Pia. Har I glædet jer til i dag? Ja! Yeah. Har I haft en god dag i skolen indtil videre? Ja! Yeah. Har I glædet jer til en dag uden drenge? Ja! Yeah. Okay, det kunne jeg simpelthen ikke høre. Har I glædet jer til en dag uden drenge? Ja! Yeah. Sådan. I dag, Pia, der skal I på en lille rumrejse. Vi vil starte med at blive sendt ud i vores raket. Og derfra bliver sendt op i rummet. I skal nu opleve en spændende rejse ud i det ydre rum. Vi håber, I alle er klar til afgang. For kort tid siden opdagede det amerikanske rumforskningscenter NASA, at vores solsystem var fuld af liv. I dag er det den 23. maj, og Coop har besøg af Pi-raketten. Og vi står her med Peter Carstensen, som er tårholder for det her projekt. Hvad går det ud på? Jamen, vores indgangsvinkel til det var, at vi ville have en god dag sammen med en masse glade piger herovre på fodboldbanerne ved KKIC. Og det var egentlig den første tanke, det ville vi gerne arrangere. Og så skulle vi finde ud af, hvad der var af muligheder. Og DBU har så et koncept eller et arrangement, som de rejser rundt med. Og så fik vi en forespørgsel, om der var mulighed for at komme til Coop. Og så fandt vi en dag sammen med indskolingen, hvor det var muligt. Og det er så blevet her i dag, den 23. maj. Hvad skal der på? Og I har bestilt det bedste vejr, man overhovedet kan få til sådan en dag? Yes, vi har lagt os i selen, så vejret har vi også styr på. Ja. Hverken strålende sol, eller koldt, eller vind, eller noget? Nej, jeg synes faktisk også, at det er helt optimalt. Netop for mig sol kan være til gene for pigerne, så bliver det for lang tid at være ude, for de er alligevel i gang i 3 timer. Ja. Og vind gør det faktisk også rigtig svært. Det kan også være svært at kommunikere, når det blæser rigtig meget. Så det er optimalt. Ja. Optimalt. Nu skulle du have fat i nogle frivillige, fordi der skal jo hjælpere til. Ja. Hvor mange har du fundet? Jamen, der er 10 hjælpere på dagen, plus mig selv, så vi er 11 i gang. Ja. Og der er der så 3 over for skolen, altså lærere, som er med herover. Og ellers er der 2 forældre. Der er en det kan være en bedstefar, tror jeg, han er måske til en af pigerne. Så har vi en enkelt udskolingselev, som har sagt, at det vil han gerne bidrage med. Og mig selv som træner, og så er der lederen, vores formand, Rebecca, hun er også med i dag. Ja. Så man kan godt sige, at det er et samarbejde mellem mange forskellige. Ja, helt sikkert. Ja. Og jeg synes, at det er faktisk sjovest, når der er så mange forskellige med. Ja. Jeg synes, det er sjovere at have en udskolingselev og et par forældre og en træner og en bedstefar, end at der stod 10 trænere og kiggede på børnene. Ja. Det andet er bedre. Det optimale ville have været, hvis... Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det havde været piger for udskolingen, der kunne have været med til at hjælpe til. Det havde været... Jeg tror, pigerne, de mindre piger synes, at det havde været toppen af poppen. Men det her det er også ret fint, ret godt. Der blev delt både røde og gule kort ud. Når jeg ser på alt det, I har stillet op, det er jo ret fantastisk, så tænker jeg, er det ikke lidt synd for drengene, at de ikke får lov at være med? Jo, det kunne man godt sige, men nu kan man sige, at der var der pigerne, og så kan det være, at det er drengene en anden gang. Vi har haft et lignende arrangement for, ja, det tror det var 2015, som hed Kom ud og pomfritten, og det var for... Også fra 0. til 3. klasse med både piger og drenge. Så der var de faktisk 200 børn i gang herovre af 2 omgange.
Og der var de var lidt meget det samme koncept egentlig. De ligner meget hinanden. Der er andre aktiviteter, men ellers det samme. Man mødes et sted og går på rundtur og løser nogle opgaver i fællesskab. Men pigerne, de råbte også temmelig højt, at de var glade for, at der ikke var drenge her i dag. Ja, det tror jeg gerne. Jeg synes også, at det er rigtig fint. Ja. Det er rigtig fint. Jeg har selv en dreng, som ikke skulle med i dag. Og det er jo ham, der nåede, at de skulle sidde tilbage over i skolen. Men må ikke de finde på et eller andet spændende at lave derovre? Jo, det gør det. Nu er de ude på forskellige poster og cirkulerer lidt rundt. Hvad går det egentlig ud på? Jamen, det er jo en introduktion til fodbolden. Ja. Det er det helt sikkert. Jamen, det er jo nogle gode øvelser, hvor det stadigvæk er fodbold, vi spiller i et eller andet omfang. Og det er noget med samarbejde, motorisk udvikling. Sjov og ballade, altså det er jo det. Altså, fodbold er jo en leg, og det er det her også. Den der, du har fundet der. Åh, det går hurtigt herovre. Hold da op. Ej, der er tæt på. Okay, det var nok lige det modsatte af okay. Ej, der er tæt på. Meget svære bolde. Ja, de er meget bløde. Det var fordi, vi hørte, at I var så dygtige heroppe, at vi skulle finde noget, der var rigtig svært. Godt. Nej, det var tæt på. Overlægger. Ja, flot. De skal komme med kampråb, og de kan vinde et stykke af en nøgle, kan jeg høre. Ja. Jamen, det de kan gøre rundt på de forskellige aktiviteter, det er at samle nøgler. Når de har løst opgaven, så får man en del til en nøgle, som man så samler til sidst. Og så får man, jeg tror det går på, at man kan vinde eller samle nøglen til fodboldklubben. Og komme ind og låse op og være en del af det fællesskab, der er der. Det lyder jo godt. Ja. Så det er den måde, det slutter på i dag, når de 3 timer er gået. Ja, det er det, at de skal have samlet nøglen til fodboldklubben. Og så får de alle sammen en invitation med hjem til fodboldtræning, hvor der står på, hvornår de forskellige årgange træner. Og så håber vi selvfølgelig bare at se så mange af dem som muligt her. Altså, det er klart. Er vi klar? Vi kører. Kom så. Yes. Må du fange ind. Er det rigtigt, hvis jeg tænker, at de får nok alle sammen en nøgle samlet? De tænker jeg, der er gode chancer for. Det vil der være. Det håber jeg så sandelig. Så er der ikke noget med, at der er et hold, der vinder? De vinder alle sammen? De vinder alle sammen. Det er helt sikkert. Det skal de. Ja. Det er en dag for fællesskabet og sammenholdet, hvor man udretter noget som hold, og det er det, der går på. 1, 2, 3, 4, vi er verdens bedste piger. Åh, han fire! Så kan I få den der brik her, og så skal I tilbage til jeres månebase. Det var rigtig sjovt at høre om at være inde i raketten her også. Så, og du har nok at se til?
Jamen, jeg har egentlig løst det meste af min opgave. Det var jo primært op til at få koordineret med skoler og hjælper og forplejning. Og så skulle jeg, som sagt, så var jeg lidt herinde til at starte med lige at byde velkommen. Og nu skal jeg egentlig bare gå og luske lidt rundt og hjælpe til, hvor der var behov for det. Tak fordi du havde tid til at snakke med os. Jamen, så gerne.